lige spørge fjernsynet. Alle kan høre det. Ja, come on. Det er ikke mit skyld, hvis der kommer nogen. Så løber vi bare. Okay, klar. 1. Så skal jeg fjerne lige på en. Smadret tv. 1, 2, 3. No! Det ryger. Det Det siger mega højt bange, jeg har gjort det før. er du klar? Se om min mobil er vant til det. 1, 2, 3. Hvad er det glas? Adam. Ja, hvad er det for noget glas? Adam, vil du få en kast? Adam. Okay, Så film. Er den i gang med at filme? Hvor sygt! Prøv igen, Adam. Nå, men du skal jo være. For helvede. Nej, jeg tror, jeg tager et fugl. Han har drømt i fuglemast. Kom nu. Okay, lad mig prøve igen. Lad mig prøve her. Tror det fuglemast. Nej, jeg kan ikke stå det kysker, da det stinker helt vildt. Okay, 1. Hvor bliver smadret det? Er du klar?